zurzeit, zurzeit. Hei, hei, oh hei, viel Winter noch einmal. Gik fra musiker til skuespiller. Shopper mine pølser ned hos Poulsen. Døber marabuene i sol. Go shorty, det er din fødselsdag. Jeg glæder mig for vildt. Du en børneblokker. Johnny, du en sinds forstyr og stalker. Jeg må hellere stoppe. Den måde, som du ruller på, får min gammeldags vaffelis op at stå. Living in the world of lives, we don't even live our lives. Tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber virkelig, at den gav et godt grin. Hvis I gerne vil have flere episoder af det her, så vil jeg meget gerne smide videoen et like. Udover det, så vil jeg gerne sige stor tak til min kæreste, der hjælp med at lave den her video. I må meget gerne tjekke hendes seneste video, der er i kortet her i videoen. Og også nede i beskrivelsen. Nede i beskrivelsen, der vil I også finde links til mine sociale medier, der også vil stå her i outroen. Ellers må I bare have tak for, at I så med. Er der noget, du gerne vil sige, inden vi slutter af? Jamen, jeg vil gerne sige, hej, Peter.